Hey. And okay. I want another clean. I'm ikke overbevisende, kan jeg se. Nå. Hvad er der også, knægt? Det er bare fordi, jeg har siddet i evighed og ventet på julemanden at komme frem, og der er bare ikke sket noget, og du synes ikke, at det er fucking åndssvagt, at jeg min alder vælger at tro på sådan noget, men det har bare været specielt for mig altid. Jeg er ikke overbevist om, at der vil ske noget. Hmm. Har jeg nogensinde fortalt dig dengang, jeg var på min altan og ventede en hel weekend på ham? Jeg vidste ikke, du havde en altan. Well, altså, det havde vi jo egentlig heller ikke, men altså, du var heller ikke så meget julemanden, det var mere bare, ja, jeg kunne godt lide Star Trek, der var mindre. Og jeg havde en drøm om, at hvis jeg ventede hele weekenden og kiggede op på nattehimlen, så en skøn dag, så ville jeg dukke op. Fordi, hvad vidste jeg? Hvad ved du? Ja. Det jeg bare troede på ved, det var bare, at hvis jeg ventede og kiggede længe nok, så ville det ske. Men så du noget? Nå, nej, overhovedet ikke. Men min pointe er, lige meget hvor latterligt jeg følte mig, og lige meget hvor meget andre synes jeg var latterlig, så gav jeg ikke op. Det der sker for dig lige nu, det er, at du prøver at give op. Men prøv her. Det skal du ikke. Fordi ligesom dengang jeg sad der, så er det fordi jeg troede på det. Og du skal også tro på det. For hvis det er noget du går op i, og noget du tror rigtig meget på, så skal du tro på det så meget. Ligesom jeg tror på julemanden. Lige præcis. Tak fyr. Det trængte jeg til. Du er god til det. Glad for at kunne hjælpe. Man går fra festen for at hjælpe, og hvad får man? Ingenting.